Jeg vil sige, det er lidt af en fantastisk følelse at kigge ud over det her. Altså, så mange mennesker, som er BDO'er, det er noget specielt. Der er nogle spændende konkurrencer, vi skal ud i dagen her. Vi ved, at vi er nogle friske mennesker, der kan skabe en fest, så nordjyderne bagefter siger, vi har haft 3 arrangementer heroppe. Vi har haft Bill Clinton, vi har haft Gorbachev, og vi har haft BDO's dag heroppe. Der er selvfølgelig masser af kold øl fra nu af, og de står inde i teltet, og vi bærer til I ikke kan drikke mere. Det er sådan set en ret god, praktisk bemærkning, synes jeg selv. 3, 2, 1, nu! Værsgo.